Lad os starte igen, YouTube. Vi spiller et spil, der hedder Blacklight. Og hvis... som jeg ikke lige kan udtale, men... nu prøver vi lige hurtigt at logge ind, så vi lige kan skrue den blå lyd sådan. Så skal vi lige... fedt, mand. Jeg har fået nogle flere spil, og jeg har fundet nogle gratis nogle, så jeg har købt Warhammer også. Så jeg har lidt, jeg kan filme. Og jeg har fået lavet, så man kan se hele skærmen nu. Så det er jo bare fint nok. Så det er godt, lige kan lægge lidt måske, så vi skal lige ind og slå lidt fra. Lyden er slået fra. Low. Den skal bare være fuld. Low. Så kan det bare lige tage noget fra her. Det var bare lige det. Apply. Godt, så prøver vi sgu. Back. Play. Ej, vi skal sgu alligevel have lidt lyd på. Så lægger vi lige en gang. Der kommer lige lidt lyd på, når jeg kommer ind i spillet, du. Det er sådan noget, om den er 16. Der er bare ikke nogen, der er 15 på. Nå, så er det ikke engang det. Hvor fuck ser jeg lige maximum players? Okay, hvad sker der lige? Hide full. Nej, hide empty og hide full. Så kan vi jo... den burde ikke kunne gøre det der. Hide full. Hide empty. Sådan der, mand. Loading. Jeg har ikke prøvet det særlig meget, men jeg har set en spil der så. Eller spillet det, og det så ret fedt ud. Så jeg tænkte, hvorfor skulle jeg da ikke lige prøve det? Godt, så prøver vi settings, audio. Så skruer vi bare lige en op for alle sammen. Godt, back. Begin. Jeg burde ikke lægge så meget, men... men jeg kan også se, at jeg lægger lidt... vi siger bare, at det ser rundt og lægger. Jeg har ikke helt fundet ud af, jeg har bare fundet ud af, at man skal skyde hinanden sådan. Der er et eller andet fail deroppe bagved, kan jeg se. Nu hvis du kigger helt deroppe. Du kan faktisk se midt i, der kan du se en masse små prikker. Hele vandet rundt, det er en skud, har jeg lige lagt mærke til. Sådan kan du også se dem nede i hjørnet. Han der havde jeg sgu ikke lige observeret. Jeg tror faktisk, det er serveren, der måske godt kunne lægge et. Space.
Jeg skal finde en shop. Hvad fuck er det her? Shop. Den der prøver vi sgu. Den kører vi loven alle sammen. Åh, reload. Godt, så vi skal finde op. Okay. Jeg skal prøve at se. Jeg er nederst. Kill one, dead two. Og jeg har givet 0 ting. Ja, jamen. Spawn. Hvad fuck er det der? Nå. Der er et eller andet, man kan der. Kom så. Jeg vil vide, hvad det er. Det kan da ikke være så svært. Den vej. Den vej. Den vej. Den vej. Den vej. Nej. Vi giver sgu bare op, vi prøver den der. Det skal man nok ikke prøve alligevel. Men nu ved jeg jo, hvor han er. Se, jeg har din kat, jeg også lige skal holde med. Har vi stadig min raket, du? Nej. Den mister man sgu, når man dør. Jeg skal bare lige lære det sådan at kende, så tror jeg sgu nok, det går godt. Jeg fik faktisk en der. Jeg ved godt, vi kunne dø det her egentlig. Jeg tror godt, jeg kunne hen og dø det her. Jeg har dræbt en stadig. Vi prøver at se. Assisterende drab, det er en os. Kan vi gå igennem her? Siden ikke kan skyde igennem, kan man også gå igennem. Vi ser i... Om 3 minutter der går jeg sgu også alt, så er jeg sådan set færdig med runden. Det er sådan set første gang, jeg så spiller en hel runde færdig. Man kan ikke helt regne ud, om det er serveren, der lagger, eller... Hvis nu bare lige kan hjælpe her. Kom derover, han spasser vist lige lidt op. Så er det sgu vores. Så går vi videre til den næste. Jeg tror bare, vi kravler. Det er sgu vist godt, du. Jeg er lidt bange for, at der står hernede for enden. Men det er han så... ikke. Du er vist herovre, det er en shop, det der er så meget, ikke? Nå, nej. Det kan være lige så sjovt at hække lidt.
Okay, den var så sgu da for hver gang, den kode der. Så kan jeg sgu lige så lige give lidt der. Nej, den giver vi sgu også op med. I, hvad fuck hedder det, introduktionen af spillet, der skulle du bare den ene side til den anden side. Hvad fuck er det der? Det skulle være en stor bamse. En kæmpe stor bamse. Jeg reagerer sgu ikke særlig hurtigt, kan jeg så fortælle jer. Det kan jeg godt lide. Ham der gad at ses godt af. Den store mand. Den er sgu bare her. 1, 2, 3. Jeg kan ikke se fra satan. Skete der lige der. Jeg døde 6 gange. Det er en ny rekord. Alt sammen sådan set en helt ny rekord. Helt ny rekord, og man er bange. Vi er vanske. Det kan jeg jo godt prale med. Jeg kan så ikke prøve med, at jeg er så langt ned. Men det er sgu da en god start, synes jeg selv. Bare sige, det var det. Så går vi sgu ud herfra, du. Loading. Back. Og så det, jeg så vil sige nu, det er... Vi ses sgu til en anden episode af den her. Jeg ved ikke engang, om man kan kalde det episode, fordi det er jo ikke noget, det er jo ikke sådan en samme bane, der fortsætter, så... Men jo, jeg kalder det sgu episoder. Vi ses.